Selv de simpleste flowcytometer kan detektere 4 fluokromer ad gangen ved brug af 1 eller 2 lasere. Desværre kan forskellige fluokromer blive målt i samme detektor som et signal. Vi er derfor nødt til at sætte cytometeret, så vi kan differentiere de forskellige fluokromer. Det er også vigtigt at vide, hvilke fluokromer vores laser kan excitere, så vi kan vælge de rigtige farver. For eksempel kan et PMT-rør ikke skelne mellem Fitch og Alexa 488 fluokromer. Ikke alle fluokromer udsender lys med samme intensitet. Stærkere intensitet giver generelt en bedre separation mellem baggrund og det positive signal. Vi kan få en idé om fluokromets evne til at separere baggrund og positivt signal ved at bestemme stainindekset. Forholdet mellem afstanden mellem de to toppe, D, og bredden af den positive top, W. Jo højere stainindekset er, jo bedre er separationen. Fortynding af antistoffer er standard for flowcytometri, af økonomiske og af tekniske grunde. For eksempel vil baggrundssubstraktionen bidrage med en fejl, hvis vi har overskud af antistof i prøven, og dermed ikke har fortyndet fluokromet tilstrækkeligt. Flowcytometri kan bruges til at måle proteiner i stedet for klassisk ELISA. Kuglerne, der fluorescerer med forskellig intensitet, kan detektere op til 20 forskellige proteiner på samme tid. Hver kugle har et antistof bundet til sig. Dette kan binde protein, f.eks. cytokiner. PE-konjugeret antistof binder sig herefter til cytokinet. Signalet i cytometeret er proportionalt med mængden af cytokin i prøven. Idet intensiteten af PE-signalet er proportionalt med koncentrationen af cytokiner.